Sidst jeg var indlagt, og en måned inden, der oplevede jeg hallucinationer i form af kryb, der kryb sig fra mine fødder og kryb sig op igennem kroppen, og jeg kunne til sidst blive opslugt af dem, og jeg nærmest blev fortæret, og jeg kunne ikke få vejret. Og jeg troede i realiteten, at jeg skulle dø. Det er jo først det senere år, for 5 år siden, 4-5 år siden, hvor jeg havde også et måske et eskalerende misbrug af relativt hårde stoffer, som har skubbet det og fremprovokeret tilstanden og min sindslidelse, hvilket ikke har været hensigtsmæssigt, men når man er ung, så tager man nogle valg. Der må man tage konsekvenserne af. Jeg arbejder på en café, som er en socialpædagogisk arbejdsplads, hvor vi har nogle lignende eksistenser, som er individer, som går sammen i et fællesskab og driver en café. Det skaber mening, og det skaber mening med tilværelsen. Jeg blev som meget tidlig barn, der hørte jeg en stemme, der udgav sig for et navn, der skulle hedde Lukram. Og han ville lukrere på min sindstilstand. Stemmerne kan være meget nedværdigende og nederdrægtige og perfide. Sådan, de hele tiden er ledende på mig som person og drager mig i tvivl om, hvem jeg er. Og jeg kan have devaluerende stemmer, der går ind og devaluerer på mig som person, at jeg ikke er den, som jeg udgiver mig for, eller jeg ikke er den. Jeg har en frase, som er en typisk frase, der bliver fortalt, og det er, at din tunges bedrag lader din mund fordærve. Det Stemmerne siger, at det kan være meget ledende at sige, at du ved ikke, hvad du har i vente, og vi kommer efter dig. Vi skal nok finde dig, hvor du er. Og sådan, at det er meget på sådan, det puster til mine paranoide tendenser, og jeg føler mig forfulgt og overvåget, hvilket er ret typisk for den her diagnose. Når stemmerne er kraftige, og de taler nederdrægtige ting om mig, så spiller jeg golf. Jeg lukker alt ude, og jeg fokuserer, og jeg bruger lejligheden til at sætte alt på afstand og trække væk fra den klaustrofobiske verden. Jeg oplevede inden for en måneds tid et par situationer, hvor jeg vågner om morgenen eller om natten og kan mærke nede ved min tæer, at
der er noget, der kryber sig imellem tæerne. Og jeg kan rejse mig op og se, at der er slanger, der kryber sig op af benene på mig. Til at sidst bliver jeg trukket tilbage i sengen af en kraft, jeg ikke kan forklare. Men de kryber sig op af kroppen på mig, op af armene, og jeg kan mærke dem. Det er lige så tydeligt, og det er meget virkelighedsnært. Hvilket man ikke skulle tro, men jeg kan som til sidst blive opslugt af slangerne og dækket til og fortæret. Her op til indlæggelsen i april måned 2016, der tabte jeg kontrollen over egen krop og havde haft i et par måneders tid terroriserende mareridt omkring, at jeg skulle springe ud over Ringgadebroen i Aarhus. Blev kørt ned af et tog. Jeg var hele tiden tilbagevendende i de samme mønstre af drømme. Og det gik ud på, at jeg tog livet af mig selv, fordi livet i al sin enkelhed var uudholdeligt og ikke til at klare. Så 2 dage inden, der tabte jeg kontrollen over mig selv. Og jeg må gå ud fra, at det var et psykotisk anfald. Der var jeg på vej, og jeg kan kun tænke mig til, at det nok var på vej op mod Ringgadebroen, i det jeg træder ud foran en bus på en vej nær Ringgadebroen og ved at blive kørt ned, inden en fremmed river mig tilbage på fortovet og rusker i mig til at vågne op. Og kan ikke rigtig orientere mig om, hvor jeg er, og jeg er sådan lidt diffus og har en underlig rysten i kroppen. Så det er jo ikke min mening, at jeg vil tage livet af mig selv, men det er ufatteligt skræmmende, at det er svært at kunne forestille sig, at man kan handle i et psykotisk anfald og handle sådan. Vi fik lejligheden der i torsdags sidste uge, så det er 6 dage siden. Så det er gået ret hurtigt. Der kom noget mere ro. Jeg har fået afklaring på en del ting, så nogle løse ender sådan, i min tilværelse, så det er fint. Jeg har fået fast sted at bo her, så det giver mig lidt tryghed og stabilitet, og sådan, så det er godt nok. Jeg tror min fremtid, den er meget uvis. Fordi jeg har svært ved at finde frem til, hvilken uddannelse, hvilket arbejde, hvilken beskæftigelse jeg skal have mig. Jeg skal gøre mig. Jeg tror, hvis jeg finder noget, som jeg er i mit indre, og jeg finder noget, som er min væsens kerne og mit særpræg, så skal jeg nok blive lykkelig. Og jeg skal nok kunne leve i harmonisk, fredelig sameksistens med min diagnose.